December er proppet med lækker sport. Vi giver dig alt det bedste sport til julehyggen. Stor chance her, scoring! Nej, lækkert i kassen! Hvor er det godt sparket ind, det der. Hvor er det en fantastisk mål! Yeah! Ja, han gør det! Hold det der fast! Godt start! Se alt det bedste sport i december på Viaplay og TV3's kanaler.